Vi er bare altid vant til, når vi kører ned til Harzen. Så kører vi forbi, at vi kører bare igennem Lüneburger Heide. Zoom, zoom, zoom går bilerne. Ikke i dag. Vi skal simpelthen have den fedeste hedetur. Har du lyst til en hedetur? Tror jeg nok, du har. En af de rigtig gode. Vi skal til det mest populære sted på hele Lüneburger Heide. Og vejret, det kan vi ikke gøre noget ved. Og som Marcus Aurelius sagde, det man ikke kan gøre noget ved og ikke har kontrol over, det lader vi bare fare. Det accepterer vi. Alt det andet, vores tanker og følelser, dem kan vi styre. Så hvordan tror jeg har det indvendigt? Lad os komme afsted. Så kom vi så endelig til Undeloh. Undeloh er simpelthen epicentret for turisme hernede på Lüneburger Heide. Vi skal på en tur i dag, en rundtur. En rundtur, der går fra Undeloh her over det, der hedder Vilseter Berg. Og hvad det er, det får I selvfølgelig rigtig meget mere at vide om, for det er noget... Ja, det er noget helt fantastisk faktisk, fordi det der hedder en endemoræne fra istiden. Ja. Det er ting, der er blevet skubbet op helt op fra Skandinavien i de sidste 2 istider og herned. Og her ligger den altså 169 meter, der skal vi op på. Så skal vi ned til den gamle by Vilsete, som i sig selv er et enestående stykke, ligesom et frilandsmuseum. Det er det bare ikke, for det virker. Man kan ikke komme derud på samme måde, som man kan med biler normalt i andre byer. Det kan man ikke der, for man freder tingene her. Så skal vi ud til Totengrund. Og jeg siger Totengrund. Det er dødegrunden, alene navnet, ikke? Det er fuldstændig voldsomt smukt, og jeg håber, at vejret er klaret lidt op på det tidspunkt, vi kommer derud til. Og så skal vi videre derfra, og vi skal ud til over hele heden, over istidslandskaber, smeltevandssletter og alt muligt, og så ender vi her i Undeloh igen. Så det er bare på med smilet og afsted på hedetur. Nu går vi lige sådan gennem noget skovstykke først, før vi kommer ud på de her sletter, smeltevandssletter fra istiden, hvor at vegetationen er markant anderledes end herinde. Der kan vi jo se, det er nåletræer, det meste af det her. Og derude, der vil vi se en helt anden vegetation. Men det vi kan lægge mærke til her, det er, at jorden er meget sandet. Der er meget sand her. Og det er også en af de ting, der karakteriserer heden med den her sandede, næringsfattige jord, der ikke er særlig god at dyrke på. Og heden har, vi kan jo have mange tilgange til heden, fordi der er jo både det geologiske, og det skal jeg nok forvente i løbet af den her tur, med heden dannet under istid og så videre. Men der er jo også kulturlandskabet heden, og det er sådan et semi-naturligt landskab en hede, fordi det er meget mennesker, der har haft pillet ved det. For 10.000 år siden, der var heden bevokset, og det var den med eg og birk og alle de her løvfaldende træer. Masser af de karakteristiske træer. Men de blev simpelthen fældet, fordi man op igennem dels stenalderen, men nok så meget jernalderen også, skulle bruge træ til at lave de forskellige produktioner med, til at bygge med og varme med osv. Og derfor så gjorde man det, at man altså ryddede, og stenalderne, folkene, de ryddede simpelthen heden for at få mulighed for at dyrke, og dermed så udpinte de jorden. Mennesket udpinte altså således jorden her på heden, og de produktioner, det man brugte heden til dengang, det var sådan den her klokkelyng, man kunne bruge til tage og til huse og til varme, og
der var jo den her specielle form for produktion af uld, som altid har været der. Heidesnuge, jeg mener, det er det, den hedder. Sådan et specielt får, der er simpelthen et vildt får, der går herude, og det man jo kunne bruge til uldproduktion. Og så har man gravet tørv og andet hernede, og ikke mindst, fordi vi ligger så tæt på Lüneburg, og man op igennem tiden, der har man gjort det, at man har skulle bruge meget træ, fordi man udvandt salt. Og salt, der skal man koge, og derfor så skulle man bruge varme og træ til ilden, og der har man altså fældet det hele, så jorden har fået lov til at stå. Og så kommer der altså sådan en romantiseret forestilling engang i 1800-tallet om, at man skal bevare heden, som den er, fordi den er så smuk, og man ser den som et smukt kulturlandskab og rekreativt område. Der er mange fortalere, mange digtere og sådan noget, der skriver om det. Hermann Løns og Heinrich Heine og andre, som også er Heinrich Heine kendt fra Harzen, og Hermann Løns, som så sådan en naturforkæmper. De digter simpelthen om den, romantiserer og gør ved og siger, at det her, det er det smukkeste sted på jorden, hvor de kan finde deres fred i livet, og nyde den enestående smukke natur, som den har givet os. Og nu kommer vi faktisk ud til det, til heden, som den ser ud i dag. Lad os lige prøve at kigge på, hvad det er. Nu kan I se, at nu er det ikke mere skov, nej, nu er det sådan lave træer, og området er markant anderledes. Man kan se, at det er sådan små lavninger, og jeg kan også se, at nu begynder enebærbuskene at komme. Enebærbuskene, som er noget af det, som karakteriserer de her, altså heden og selve de her smeltevandssletter, som det her det er. Lad os prøve at gå hen og få et rigtigt kig på det. Og helt øverst deroppe, ja, lige foran os faktisk, der kan vi se sådan en forhøjning. Det er en bakke, men de kalder det for et bjerg. Det er nemlig det højeste bjerg, den højeste bakke i Nordtyskland her. Og den er 169 meter høj, og den er altså skabt, som sagt, af istiden helt tilbage fra mange tusind år siden, hvor at den store gletsjer, den sidste gletsjer fra Weichsel-istiden, den simpelthen skubbede en masse materiale, sten og grus og alt muligt andet med sig. Og prøv en gang at se herude. Ja, derude. Helt op fra Skandinavien kom det, og ligger der den dag i dag. Enestående endemoræne, som man kalder det, altså simpelthen skubbet af en gletsjer, og når så gletsjeren og isen smelter, så ligger bakken tilbage. Og det er den, vi skal op på og kigge ud fra. Forhåbentlig så klarer vejret op. Nå ja, kom lige her, nu skal I bare se. Det er, her på heden, der er der altid en masse dejlige bænke, og så er det sådan, at man på sådan en bænk, som vi for eksempel ser her, står sådan der, så er der som regel små skilte på, der
hvor man har skrevet et eller andet. Lad os se, om det er en af de gode, den her. Ej, den var sådan set lidt småkedelig. Gestiftet von Gertrand Simon aus Hamburg. Ja, de kan være meget, meget bedre. Der kan stå alt muligt med, når heden rødmer, så er jeg lykkelig og husker at bruge livet og alt muligt gode sådan livsvisdomsråd for alle tider. Den var lidt vag, den der, men det var meget pænt af ham at skænke sådan en bænk. På vej mod Vildseterberg. Nå, der er en til her. Lad os lige prøve at tjekke den. Der er en bænk. Lad os se, om der er noget lidt mere sådan åndrigt skrevet. Lad os se en gang. Lukas und Massad, ja, ich will. Und im Herzen unser Monsorini. Så, det var da smukt. Mondschein. I vores hjerter er der måneskin. Flot bænk. 17.9.2018. Applaus til bænken her. Flot bænk. De tyskere kan bare det der med skiltning og vise vej. Prøv nu at se her. Det er Hedehået, det her. Sådan ser det ud. Hedehået, ikke? Så ved man er på rette vej. Så går man på en af de officielle hedestier. Og nu kan jeg se, nu begynder der en let opstigning, så nu skal vi op på Vildseterberg. Ich freue mich. Hvor er det dejligt at få gået op, mand. Wow, fået røde kinder, var. Så er vi her allerede. Det var jo ingenting. Det var bare en let opstigning. 100 meter. Et eller andet. Og så har jeg det der grin på igen, som jeg har, når jeg er ude at gå på heden. Det er hedegrinet. Det er smilet. Det er svært at få af mig. Sådan er det bare. Bred flag. Bred mund. Det må jeg tilstå. Men jeg kan bare ikke få det af. Altså, skal vi altså, der er dryben. Vi skal lige derop. Wow, kom. Så kom vi op på toppen af Vildseterberg. Udsigten. Jeg synes, den er fin af den. Det er jo toget, og det er overskyet. Vi kan måske lige gå herhen for at se, om der skulle være en bedre udsigt. Man har fundet gravhøj her lige i tilknytningen. De gemmer sig faktisk inde i buskagen, når vi nu kommer til at gå nedad. Og det er jo det med gravhøj der, bronzealderen og så videre. Men man lavede dem jo altid på høje gravhøje, ja. Så man kunne sådan se ud over hele landskabet, og de slå sådan storslået, og man kunne vise, at her der lå der en stort menneske af en eller anden art, ikke? Nå, her kommer vi så hen til, der er ligefrem sådan en sten derhenne, der viser, at nu er vi oppe på toppen. Men altså, endemorænen er gletsjer fra, jeg læste lige på, hvor mange meter is, der har ligget over os oppe i Skandinavien. Altså, hvor vi bor i dag. Der lå 2 kilometer is under den første istid. 2 kilometer. Hernede, der har altså ligget igennem tiden fra 1500 meter til omkring 200 meter. Men altså,
Prøv lige at forestille jer mindst 200 meter sne og is ovenpå os, ikke? Og så er det jo altså, at den lige pludselig, når den så smelter, og den så har skubbet til alt det, den gletsjer der, har skubbet til alt materialet, der kommer op fra Skandinavien, så laver den altså sådan høj, som vi står på her. Og jeg tænkte her på Vildseterberg, det måske var her, vi lige skulle have dagens for alvor, Marcus Aurelius. Den romerske kejser, der jo altså også var filosof, og som var en tænksom natur naturligvis, og vi begyndte jo dagen i dag med, at jeg citerede ham, for det man ikke kunne gøre noget ved, det skulle man bare acceptere. Og den her sentens her fra, ikke hans bog Meditationer, fordi han har ikke skrevet bøgerne her til nogen. Han har skrevet dem til sig selv for at hjælpe sig selv med at gøre de rigtige ting. Men så siden da har man jo altså fundet de her skrifter, og så har man skrevet dem ned. Og fra Meditationer lyder en af sætningerne: selvom du revner af harme, bliver menneskene alligevel ikke anderledes. Det enkle liv som vlogger. Så på vej ned af Vildseterberg, og nu til byen Vildsete, som vi kan glæde os til. Altid en fornøjelse at komme til Vildsete. Der er jo ikke biler, og det ligner noget fra et frilandsmuseum, men det er en by, der altså fungerer som en almindelig by. Der er affald, og der er el, og der er ting, ikke på samme måde som Frilandsmuseet, hvor at man jo ikke bor i husene. Det gør man her fra 200 år gamle huse. Og så har de sådan et hedemuseum, så man kan se, hvordan er heden den var, og hvad man gjorde dengang. Er stadig domineret af klokkelyng og enebær, kan man se. Og sandede jord ned fra denne endemoræne og ned, som sagt, til Vildsete, og så videre ud til Totengrund, som er det helt store i dag. Det er helt afgjort. Altså Totengrund er det mest besøgte, når lyngen blomstrer, mest besøgte sted på hele Lüneburger Heide. Fordi det er så spektakulært. Det er et stort hul, simpelthen en dal, fyldt med lyng. Og man har enebær, man har ikke lov til at gå derned. Man kan kun gå rundt om på stier og kigge ned. Tidligere har der været en vej ned igennem, men det er der altså ikke mere. Den lukkede man for år tilbage. Næh, kuk meget. Nu kommer vi ind i Vildsete. Prøv en gang at se her. Byens skilt. Og det var altså helt tilbage fra tidlig middelalder, at man kan finde noget om byen her. Og her ser vi for eksempel de her meget
altså huse, der er fra 200 år gamle, hvis ikke mere. Og altså, hvor de stadig bliver brugt. Masser af skilte. Gode skilte. Totengrund 1,2. Vi kan godt gå her igennem, ved jeg. Det her, det er den gamle mælkelade, der hvor man pasteuriserede mælken, eller det gjorde man så ikke før tidligere, men altså der hvor man ordnede al mælken her, som man så i dag bruger til sådan et turistindkøbsting og en lille café. Der er sådan lidt forskellige souvenirs og alt muligt rigtig hyggeligt sted, det her. Nå, Totengrund. Ja, hvorfor hedder det egentlig Totengrund? Det er der rigtig mange bud på. Altså, også de mere sådan konspirationsteoriagtige, ikke? Altså, det er helt tilbage fra de dødes grund. Og det kunne have noget med, at der var onde ånder om natten, og når I ser det, så kan I godt forstå det. Fordi det ser meget mærkeligt ud. Jeg kan se langt ude, der kan jeg se, at nu vil jeg nærme os. Og jeg har det altid sådan lidt, når jeg nærmer mig stedet, at det er et underskønt sted. Fuldstændig, og jeg har aldrig set noget lignende. Så man forstår godt, at der er mange, der godt vil have et bud med hvorfor de hedder det. Men altså, Totengrund, fordi at der var onde ånder. Totengrund, for det var der, man bragte de døde igennem, i stedet for ingen gennem vildsætte og så videre. Totengrund, fordi der ikke er noget, der kan vokse, fordi det er dødt, det er jo hedeagtigt, ikke? Ligesom de her klokkelyng og så det der enebær. Så der er rigtig mange forklaringer. Og også på, hvordan det er opstået. Og der er vi helt ude i noget med meteoritter og alt muligt, og altså overnaturligt stort set, ikke? Men det, man har fundet ud af, det er, at man har fundet ud af, at der er noget salt, en salthorst nede under Totengrund. Og det kan de her smeltevandsaflejringer under istiden kan have gjort simpelthen, at det sådan er dumpet. At der er sådan et helt område, der simpelthen har givet sig, og så har det lavet en dal. Og det er jo nok den forklaring, man hælder mest til, sådan videnskabeligt i hvert fald. Men man er frit indstillet på, at man kan lave sin egen historie hernede, hvis man vil det. Men altså et sted med masser af myter og med uendelig skønhed. Uendelig skønhed. Det er fuldstændig overdrevet. Der er blevet opklaring her, mens at jeg laver den her timelapse af Totengrund her, så er der bare kommet opklaring ud over Totengrund. Det er fuldstændig balstyrisk, det her. Jeg er altså også ved at være gennemkold, ikke? Fordi jeg har siddet her i en times tid eller et eller andet, ikke? For at få den der timelapse. Ikke? Prøv lige at se der. Det der store hul i jorden, ikke? Altså, jeg har også set det med lyng på, ikke? Og det er helt vildt, ikke? Men så får man det ikke alene, det kan jeg love jer for. Det gør man simpelthen ikke. Nøj, det her. Og alt imens jeg står med et stort smil på, så tror jeg er ved at få en p-bøde, fordi min
Min p-billet, den er løbet ud for længst. Altså, jeg har købt 4 timer. Så. Hvad søren? Det kan være, at vi tager den hurtige vej tilbage. Jeg skal lige sige den hurtige vej tilbage til udgangspunktet. Ikke? Det er 1,5 times gang, ikke? Så det er de der 5-6 kilometer. Ikke? Så det er den hurtige. Totengrunde, I love you. Prøv lige at se der. Se lige der. Yeah. Yeah. I was done growing up, had enough of chasing down the sun, but suddenly I can see everything evergreen. I won't pretend I ever found my way. I've made my healthy share of fair mistakes, still learning to give and the take. But I'm seeing everything through brand new eyes, taking in the world through different light. Thought I wasted all my life, but I think I changed my mind. Yeah, I think I changed my mind. I was done growing up, had enough of chasing down the sun, but suddenly I can see everything evergreen. I won't profess I've got it figured out. I know I'm only getting started now, still learning the ups and the downs. But I'm seeing everything through brand new eyes, taking in the world through different light. Thought I wasted all my life, but I think I changed my mind. I was done growing up, had enough of chasing down the sun, but suddenly I can see everything evergreen. Chasing down the sun, but suddenly I can see everything evergreen. Nå, sikke en dejlig tur. Først og fremmest vil jeg huske den her tur for opklaringen. Altså det har bare været bevølgt. Det har været tåget og overskyet i, jeg ved ikke, en uendelighed. Og så fik vi lige den der ud over ved Totengrund. Og vi fik gået op på Vildseterberg, hvor vi lærte, hvad en endemoræne er. Ja. Og vi fik set Lyngen, ja, altså afblomstret, ikke? Men til sidst her i solskin og med glitrende små vandhuller, og altså det var ligesom det hele emmede. Altså, det er jo også sådan, altså, de er jo helt galt, altså, de taler om hedeblod hernede, når den blomstrer, ikke? Det er jo klart. Det er hedens blod, og de kårer jo
prinsessen og dronningen, hededronningen og alt muligt hvert år. Og kommer kørende i karetter og har pyntet op og sådan noget. Så der er noget helt specielt omkring den her hede. Og så finder man en eventyrlig ro derude, synes jeg. Altså, vi har jo mødt ganske få mennesker. Lige passeret. Og det er simpelthen ligesom at få lov til at blive sig selv igen, ikke? Altså, tænke på de gode ting og have Marcus Aurelius med i bagagen, lige læse et par strofer af ham og så videre. Og nu er vi her så. Nu er vi så på P-pladsen, og jeg kan ikke se, der er ikke nogen, der har sat klamper på den. Jeg kunne lige se, de havde sat klamper på min bil. Altså, nu bliver det altså godt nok spændende. Nu bliver det altså godt nok spændende at se, om der sidder en lille seddel i vinduet eller et eller andet. Altså, jeg mener, hvor smålig kan man være? Jeg er 2 timer over, ikke? Og det var sådan. Så må jeg jo bare tage den. Lad os nu se en gang her, hvad forsynet fortæller. Sikke en tur. Altså på alle mulige måder en lækker tur. Og det viser jo bare med al tydelighed, at hver en tur er et eventyr. Hver eneste lille tur er et eventyr. Ingenting. Der ligger den derinde. Intet. Lad os håbe, det ikke bliver til mere. 12,6 km blev det til, og jeg kan kun anbefale den her rundturen. Altså det er bare hedetur af de helt vilde. Så det var, hvad Vandremand havde. Husk lige at like, ikke? Eller abonner, følg mig. Det jeg elsker. Og jeg kan jo kun sige, som jeg altid plejer at sige, hver en tur er et eventyr.